Velkommen til Brizakademiet, og velkommen til en video, hvor dig, der ser med, skal lære at jonglere med bolden. At jonglere med bolden, det er det, man først skal lære, hvis man gerne vil lave en masse tricks med bolden. Jeg har fundet et spot her, hvor jeg godt kan lide at stå, især om sommeren. Det behøver ikke at være det mest fancy sted, man står og jonglerer. Det kan være i baghaven, det kan være på terrassen. Det kan også være op ved den lokale fodboldklub, hvor jeg har taget hen. Der er asfalt, men du kan også gøre det på græs. Det er helt op til dig selv. Det vigtigste, når man skal jonglere, det er at finde ud af, hvor på foden du skal ramme bolden. Og der skal du gerne ramme med tæerne. Du skal ramme bolden her. Ikke der. Ikke der. Men her. For kommer du til at bruge vesten, så begynder du at strække benet, og så bliver det sværere, så kan du ikke nå alle bolde. På et tidspunkt der lavede jeg et projekt sammen med min kæreste Dorte, hvor vi skulle se, om hun kunne komme op og lave 50 jongleringer. Og det lykkedes faktisk. Det eneste problem var bare, at hun brugte vristen. Så det var også okay, men på den længere bane, så ved jeg, at hun ikke kommer op på særlig mange flere, hvis du kun bruger vristen. Fordi det bliver også hårdt, når man står og gør det med vristen, i og med, at man strækker benet hver gang. Hvorimod, når man bruger tæerne, jamen, så kan man bøje benet, og så er det altså lidt mere afslappende. Så jeg vil ikke anbefale at gøre ligesom Dorte, selvom det selvfølgelig var flot. Hun gik fra 4 jongleringer til 50 jongleringer på 3 måneder. Men jeg er sikker på, at du kan lære det meget hurtigere, hvis du bruger tæerne og ikke gør ligesom Dorte. Og til at starte med, så bruger du bare dit gode ben. Men jeg har højre ben, så jeg vil til at starte med, så vil jeg bruge kun mit højre ben. Og så bare prøv at ramme den på det rigtige punkt. Og se om du kan holde den hernede, så det vil sige under knæhøjde. Kommer du først til at skyde den derop, så bliver det sværere. Så husk nu at holde bolden under knæhøjde, og ikke få bolden alt for højt op. Det gør det altså meget lettere. Så hold bolden helt hernede, og ikke skyde den derop. Ikke derop. Så det er altså ikke noget, du lærer på én træning, så det kræver lidt træning. Det kræver, at du giver en gas og tror på dig selv. Når du kan jonglere rigtig godt med de gode ben, jamen så kan du begynde at bruge det dårlige ben. Her behøver du ikke at være lige så god, fordi når du først begynder at gøre det skiftevis, behøver du faktisk ikke at være lige så god med de dårlige ben som de gode ben. For de gode ben vil altid kunne redde dig, hvis bolden den er på vej væk. Så ja, så begynder at gøre det samme med det dårlige ben så godt som muligt. Jeg kan også godt mærke, at det her er lidt mere akavet end med højre. Og husk, ruller bolden væk, ruller bolden derover, så henter man den. Og så prøver man bare igen. Og du kommer til at fejle vildt mange gange. Men hvis du ikke fejler, så kommer du ikke til at lære noget. Så det er vigtigt, at du fejler. Så du skal ikke blive nervøs for at fejle. Det er bedre, at du fejler, for så til sidst, så lærer du meget mere af det. Når du bliver god med begge ben hver for sig, jamen så kan du begynde at prøve at sætte det sammen. Og til at starte med kan det være, at du tager 2 med højre, og så 1 med venstre, og 2 med højre, og 1 med venstre. Det bestemmer man egentlig selv. Husk, det vigtigste, det er, at du rammer bolden med tæerne, og du holder bolden under knæhøjde. Og så sidst, men ikke mindst, at du tror på dig selv og bare bliver ved. Det kommer til at tage noget tid. Det kommer til at tage nogle uger, før du kommer op på et rigtig godt antal. Træner du bare et par måneder, jamen så er jeg sikker på, at du nok skal komme op og få lavet måske 1000 jongleringer allerede i løbet af et par måneder. Men det kræver også, at du giver den gas og gør det næsten hver dag. Det kræver egentlig bare træning. Man kan give rigtig mange gode tips og tricks til, hvordan man skal jonglere. Men i sidste ende, så handler det om, at du bare giver den gas og tror på dig selv og bliver ved med at prøve. Så skal du nok lære det i sidste ende. Så ja. Det var min læringsvideo på, hvordan du kan komme i gang med at jonglere. Nu er det op til dig at komme i gang. Husk at like og subscribe her på kanalen for flere læringsvideoer og alt muligt andet lækkert med bolden. Og alle videoerne kommer også op ind på brizakademiet.dk, hvor man kan se alle de her læringsvideoer et sted samlet. Så det er måske en lille smule nemmere at finde rundt i. Men der er links til det hele ned i beskrivelsen. Og Brisa FC Merch, Trixbolden, Techboldbolde, alt muligt andet kan man altså finde ind på brisashoppen.dk. Så mangler du noget fodboldudstyr, så tjek gerne derud. Der er links til det hele ned i beskrivelsen. Vi ses.